I dag har vi inviteret vores medlemmer og samarbejdspartnere til et stort arrangement omkring OTA'erne, altså online distribution. Det er et rigtig, rigtig varmt tema i branchen, og det er det, fordi at på den ene side, så er vi jo rigtig afhængige af, at vi har distributionskanaler som Expedia, Hotels.com, Booking.com og videre. Og på den anden side, så har vi nogle udfordringer i måden, som samarbejdet det fungerer på. Og hvad er det, man rent faktisk kan gøre noget ved? Der er med 20 i dag, 25, der er det måske Booking.com, der er Expedia. For 6-7-8 år siden, der kom en salgsdirektør og sagde, at vi har et eller andet, noget der hedder Booking.com eller Expedia. Hvad siger du til det? Kunne det ikke være sjovt, at vi prøvede at være med i det? Og det synes vi var rigtig, rigtig sjovt. Der var ingen, der havde drømt om, tror jeg, blandt os hotelfolk, at det er blevet så stort, som det er. Så derfor er det fylder det jo rigtig, rigtig meget i dag. So it's all about reviews and about authentic reviews, meaning that there are reviews from people you know, people you can trust. Og helt ærligt, jeg kan godt forstå, at nogle af jer er lidt irriteret over den situation, der er i markedet ude. Da jeg blev inviteret til arrangementet her, der tænkte jeg, at det bliver spændende. Det bliver spændende at høre, hvad det er for en diskurs, der gør sig gældende på sådan en dag som i dag. Jeg så, at Booking.com også var på programmet, og var meget interesseret i at se, hvad var ligesom vinklen på det her fra deltagernes side. Selvfølgelig, ni kan få gæsterne at bo på hotel, men kan man måske få lidt mere ud af dem? Kan det hjælpe os mere? Jeg vil godt lige høre en argumentation både fra dig, Morten, fra Google-siden og fra dig, Henrik, fra Booking.com-siden. Hvorfor er jeg ikke procent? Jeg har begge to en regning. En række af de hovedudfordringer, som hotellerne beskriver, det er jo for det første kommissionernes størrelse. Kommissionerne for at anvise hotelværelser er svingende mellem 15% og 25%, og det er selvfølgelig rigtig mange penge at aflevere i kommission for at få solgt et hotelværelse. Så er der forhold som prisklausuler, der er forhold som hvordan hotellerne bliver markedsført, brand hijacking, som vi kalder det, altså at man går ind og overtager hotellets brand, og det kan være rigtig svært for gæsten at finde det enkelte hotel på hjemmesiden. Det, der vurderer det fra gang til gang, det er, om nogen tjener, så nogen villige for at betale for det, så er det sandsynligvis, fordi de tjener penge på det. Hvis de tjener penge på det, så er nogen, der gider at betale dem, og så plejer det at være give mening for alle parter. Så det er sådan en del rationale der. Jeg vil gerne betale, hvis jeg får noget, jeg kan bruge. Og igen, jo bedre man arbejder sammen med de forskellige partnere, jo mere får man egentlig ud af dem. Så man er vel nødt til at have et positivt udsigt, hvis man skal handle med en anden. Altså, det er klart, at hvis man kommer ud i en situation, hvor man ikke kan, hvor de her forretningsmodeller begynder at blive sådan livstruende for banken, så må man jo tage initiativer blandt de større kæder og finde ud af, at man kan lave et eller andet sammen. Der hvor vi jo nok har nogle udfordringer, det er jo lidt i de betingelser, vi handler på. Der er både noget med konkurrenceregler, og der er noget med nogle kommissionssatser, som er meget, meget interessante at drøfte. Den adfærd, I har, nu er I trænet rejsende, men den adfærd, I har, den kommer flere og flere rejsende til at få med enorm høj hastighed, selvom de ikke er en del af rejsebranchen. Vi har kun set toppen af isbjerget nu, og den digitale udvikling kommer til at foredre fuldstændig nye forretningsmodeller i alle industrier, og også i hotelindustrien. Så det bedste råd, jeg kan give, det er, at man ligesom hopper med på udviklingen og omfavner de nye muligheder, der er, i stedet for at forsøge at bekæmpe dem og modarbejde dem.